Jeg tror, vi starter med kongen. Så det er noget MJ. Og det er... Jeg havde sådan et VHS-bånd, da jeg var lille, med... Okay, der er lige Tubo-reklame. Jeg havde et VHS-bånd med den der Moonwalker-film, som Michael Jackson har lavet. Og det var bare det fedeste. Og så slutter den af med sådan en live-optagelse, hvor han spiller Beatles-nummeret Come Together der. Og det var bare så awesome. Nu skal jeg lige se den en gang, have den kørende her. Det er så fedt, hvordan du ved, det hele bare spiller. Der er så meget visuelt i virkeligheden, som du også bare bliver suget ind i, men du ved... Den her sang, som jeg ikke havde hørt med ham før, jeg vidste ikke, du ved, da jeg så det her bånd og nåede til den her sidste scene, der troede jeg bare, at det var et Michael Jackson-nummer, du ved. Der vidste jeg engang, at det var et Beatles-nummer. Og det er bare den der fede kompromisløshed i forhold til, at det er musikken, der er det vigtigste. Så det er lige meget, om du selv har skrevet sangen. Altså, det er ligegyldigt, fordi sådan, hvis det der passer ind i den her koncert, eller den her koncertvideo, eller i det her tilfælde, den her Moonwalker-film, du ved, så er det vi gør, at vi lægger den ind, fordi du ved... Det er det, som du ved, som det kræver. Ja, virkelig svedet altså. Og sådan der 80'er guitar helte solo der kommer på et tidspunkt. Sådan kvinde, der bare har fuldstændig løvemanke hår der. Og sådan, det bare, der, altså, der bliver ikke sparet på noget, altså. Hvordan min lyd er blevet skabt, den er blevet skabt løbende gennem hele mit liv, og så er den kun blevet, og så er den blevet, i virkeligheden også blevet skabt på det sidste års tid eller sådan noget. Så det er sådan, den lyd jeg har nu, den er resultatet af et par års arbejde. Men den musik der er i mig er resultatet af hele mit liv, kan man sige, ikke? Og det starter i virkeligheden med en af de ting jeg har tænkt mig også at vise jer her. Senere, men der har også været musik i hjemmet. Min mor har spillet musik. Jeg har altid syntes, det var fedt at optræde. Jeg sad på fritidshjemmet, og så var vi fire drenge, der sad på nogle taburetter med limstifter og lavede Backstreet Boys-koncerter. Gået på musikskole og spillet og sådan noget. Så der har altid været musik fra den ene eller fra den anden side af. Ja, men den lyd, jeg har nu, den er ligesom, den har jeg fokuseret arbejdet på at skabe inden for de sidste par år. Ja. Skal vi tage en mere, eller? Nu skal vi tilbage til rødderne. Den har jeg virkelig glædet mig til at vise jer. Det er, altså det vi ser lige nu, det er sådan 80-100 afrikanske trommer, der står og spiller i sådan nogle ruiner nede i Senegal. Hvor der er blevet sat kæmpe, hvad hedder sådan noget, indspillings-setup, de har bare hævet kæmpe mixerpulte og hele gearet ud for at lave den her autentiske oplevelse, eller hvad hedder det, optagelse af det her, trummemusik, som der styrer ham her, Dudo, som han hedder. Og det er bare, altså, det er så roots, og det er så... primal på en eller anden måde, sådan det, altså det taler virkelig til sådan noget rytme på en eller anden måde, og sådan du skal virkelig lave dig sten, hvis du ikke sådan kan, hvis du ikke sidder med din fod i gulvet sådan her, når du hører de her ting her. Og det var sådan VHS-bånd, vi også havde derhjemme, som du ved, som barn, du aner ikke, hvor tingene kommer fra, og når du hører noget musik, enten skal du lide det, eller også kan du ikke lide det, ikke? Du reagerer ligesom meget instinktivt på musik, i højere grad i hvert fald, end når du er en som voksen, har jeg i hvert fald selv oplevet. Fordi sådan, du har ikke nogen forudindtagelse. Du har ikke dit eget selvbillede at tage stilling til, når du hører noget musik. Enten så er den der, eller også er den bare ikke. Og den var der, altså, da jeg så det her. Og så har jeg ikke set det her bånd i sådan... Ja, det ved jeg ikke. 15 år eller sådan noget. Og lige pludselig en dag finder jeg det bare på YouTube igen. Og det var bare sådan... Så var jeg bare taget tilbage til, til barndommen derovre. Og sidder på gulvet i stuen. Og ser det her VHS-bånd. Virkelig fedt, altså. En af de andre ting, vi skal jo også forbi noget reggae, det bliver vi nødt til. Noget Maui Waui hedder det. Nu kan vi lige prøve at høre den her Asbjørn. Det er dansk reggae, det her. Roots reggae fra 80'erne.
Og det sjove er, at min mor spillede med i det her orkester her, så vi havde den her CD derhjemme. Ellers har jeg aldrig nogensinde hørt om den, tror jeg. Fordi sådan, ja, der er ikke lavet så mange eksemplarer, de var ikke så store og sådan noget. Men alligevel var de nogle pionerer, og de var nogle af de første, der ligesom begyndte at spille den her blues reggae, som der var på det tidspunkt i ja, slut af 70'erne og 80'erne, som der var rigtig stort i hele verden på grund af Bob Marley og de andre fyre der. Jeg synes bare, det var så sejt, at det var på dansk. Og sådan, ja, teksterne, og det så min mor synger kor og saxofon og sådan noget på de her ting her. Og det var bare sjovt også at få de her historier fra landevejen og fra den side af musikken på en eller anden måde, kan man sige, ikke? Hvor hun ligesom har prøvet at stå på scenen og være musiker og sådan noget. Så det er bare, ja, det er reggae, og det går sgu også, altså, igen, rytmer, primalt, det var de der ting, der bare sådan, der taler til en, ikke? Hvis du har et hjerte, der banker for musik. Nu er vi over noget Phil Collins. Ej. Det er også bare sjovt at høre sådan noget, altså når man sidder og lytter til de her 80'er ting. 80'er og 90'er ting, hvordan sådan, altså tingene går i ring sådan i musikken, og sådan, når jeg hører de her, især det her Phil Collins nummer, Phil Collins, sådan, der er sådan, der er sygt meget The Weeknd over de her ting, og sådan akkorderne, og sådan den måde stemningen er, og sådan, det er bare fedt at tænke over, at sådan, ja, der er ikke nogen tvivl, når det er god musik, og der er ikke nogen tvivl, når der er noget, der fungerer, og så vil det altid overleve, og det vil altid komme igen, og det vil altid blive ødelagt og reddet fra hinanden og sat sammen igen, og det synes jeg bare er sjovt, altså, at man ligesom, vi på en eller anden måde, du ved, vi er bare musikens tjenere, altså, og den har i virkeligheden også sin egen vilje og sit eget liv på et eller andet sted, synes jeg. Er det ved at være tid til noget Backstreet Boys? Tror jeg, det er. Ja, og igen, den der ting med at få lyst til at sidde og optræde, og få lyst til, du ved, sådan, du bliver bare, det sætter gang i nogle små drengebørn, der ser de her fem drenge. Var de fem? Giv den gas, ikke? Altså, den her sang, jeg sidder bare. Det var faktisk lidt sådan samme slags taburet, vi sad på. Så bare sådan en lille limstift i hånden. Og så tre. Det var en iraner, en tyrker og mig. Det var sådan, så langt som man kan komme fra Backstreet Boys, men alligevel, det er lige meget. Fordi sådan, det var det fedeste. Og det var så grineren. Altså. Og igen, du ved, vi kommer jo vildt bredt omkring. Men altså, det, altså, og det er igen den her ting med, at sådan, jeg har engang hørt, at der er god musik, eller dårlig musik. Og sådan er det bare, altså. Så jeg er sgu ikke kredsen med de der ting der, fordi man bliver nødt til bare at være åben, altså. Ligesom man bliver nødt til at være åben, uanset hvor du kigger hen i livet, altså. Og især når det handler om at give dig selv nogle oplevelser. Give dig selv nogle, ja, noget input, og, sådan, og du vil få nogle ting ind, som, og måske endda også lære noget, ikke? Altså det vigtigste for mig, når jeg laver musik, det er det instinktive. Det er, altså, du skal bare reagere på det, som, du skal reagere på det, der fungerer for dig. Og jeg starter tit med, ja, akkorder eller trommer. Fordi det er ligesom der, hvor enten så bliver, ja, det er der, hvor viben ligger for mig. Altså, du ved, akkorderne, harmonierne og så videre, ikke? Det sætter stemningen, og det er der, du kan lægge din melodi ovenpå, og du kan skrive din tekst og så videre ud for det. Du behøver i virkeligheden ikke mere end nogle akkorder. Du kan også skrive din, jeg arbejder meget på computer, men du kan i virkeligheden også skrive din sang på guitar eller på klaver, ikke? Fordi du skal have de her klange, og du skal have de her akkorder her. Og det andet aspekt, det er så trommerne, som der også bare er så vigtige, ikke? Fordi hvis du bare har, det kan du også virkelig bare skrive en sang på. Hvis du har det der fede groove, og du har det der fede, du ved, den der du rammer det der, hvor at der er nogle huller, hvor der skal være huller, og der bliver fyldt ud, hvor der skal være, og der er nogle svar, og der er noget, du ved. Og det bare ruller,
så er der ikke så meget rafler om, og så er det et fedt udgangspunkt. Ja, og så er det bare at bygge på derfra. Så det her med at bare reagere instinktivt og lave lige præcis det, du har lyst til at lave. Og for mig, så længe det er noget, der kommer på en eller anden måde fra mit liv, eller indenfra i hvert fald, så kan det være hvad som helst. Ja, og derfor skal det blandt andet også være på dansk for mig, fordi det skal være noget, der kommer herindfra, og jeg går ikke rundt og tænker på engelsk. Jeg lever ikke mit liv på engelsk, jeg lever mit liv på dansk, så derfor så synger jeg på dansk.